Godmorgen folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er, der er Mr. Forsing, og vi skal spille noget mere Pro Cycling Manager. Og jeg tager hul på min, eller ikke hul på, jeg tager det skridtet videre fra min gamle singleplayer, som I sikkert har fulgt med på. Og så simpelthen kottet dem her afsnit ned til kun et enkelt løb, men så kommer de altså også lidt hyppigere her, når vi går fra måned til måned. Men i hvert fald, hjertelig velkommen til. Vi skal tage i gang med en ny, hvad kan man kalde det, et løb, der består af 6 etaper, og som I kan se her, så er det sådan lidt blandet. Der er både noget holdtidskørsel, som jeg ikke er så god til, der er noget bakke-etaper, tror jeg, man kalder det, og så er der også noget bjerg-etaper, og så er der så en tidskørsel her til allersidst, eller så er der så slutlig af med en bakke-etape. Men i hvert fald skal vi ikke bare se at komme i gang, vi skal have valgt nogle ryttere her, og vi tager lige herfra. Jeg regner med at tage 6 ryttere med. Og jeg tror bare, vi starter med noget hills. Det er det, som vi kalder bakker. Og der har vi en Goldsmith. Vi har en Jesper Hansen også. Og en Magueni måske. Så har vi bjergetapper, der måske går. Og der har vi allerede de her to. Så tror jeg lige, vi tager Escuadro med. Juan Escuadro. Noget tidskørsel også. Der har vi Sandoman, der også er okay i hills og bakker. Og så ved jeg ikke lige, om vi skal tage David Illich med os, bare lige for at være helt sikker. Og så siger vi simpelthen, at det her, det er ting. Skal vi lige have en doktor med os? Det var faktisk en god idé. Så det gør vi sådan der, og så trykker vi ellers bare på 3D Race. Og så som altid, så må jeg ikke røre noget, og jeg skal bare sidde helt stille. Men i hvert fald, vi starter med den her noget mærkelige bakkeetappe. Og ja, jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad jeg skal gå efter, fordi jeg ved, at i bjergetapper, som der er i det her løb, der går det altså ikke utrolig godt, kan man ligesom sige. Så jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad fanden jeg skal jage, og jeg ved, at hvis jeg går efter bjergetrøjen, det bliver meget rodet, fordi som sagt, jeg er pisse dårlig til bjergetapper. Men i hvert fald her, der regner jeg lidt med, at der ikke kommer nogen udbrud, og vi tager den i sprinterne, eller den kommer helt til sprinterne, så det gælder bare om at få en god placering der. Jeg ved godt, jeg ikke kan hamle op med nogen af dem, men nu ser vi, hvordan det går i hvert fald. Imens vi venter, så tror jeg lige, at jeg går og starter, eller tænder noget mere lys, så nu starter det. Ja. 2 sekunder. Og det gjorde der bare. Totalt dårlig forberedt. Wow, mit hår, det er lort. Kom nu. I gang. Se, der er allerede gået 3 minutter nu. Kraft helvede, mand. Venter. Nå, vi kan lige prøve at se her, som I kan se. Ja, okay. Ja, jeg har kommenteret noget af det, der stod der, men det nåede jeg ikke. Lad os lige prøve at se. Jamen alligevel, jeg synes altså stadigvæk, der er der en kategori 1-stigning, og der er en kategori 3-stigning. Det er lidt noget lort. Nå, vi kan lige starte med at i hvert fald og lige føre lige hurtigt her. Sådan der. Wow, det lækker den. Pause. Lige se, hvor. Vi har Sandoman hernede. Det er den allersidste. Okay, super. Du skal bare opad. Kom nu opad med dig. Hvorfor kan han ikke følge med? Fuck, det tager lang tid. Og vi ligger heroppe. Super. Er han heroppe nu? Ja, det kan vi godt sige. Pause. Så gør vi lige læn tilbage. Sådan der. Så har vi Jesper Hansen i hvert fald. Han skal i hvert fald forsvares. Og det skal han af Illich, tror jeg. Ja. Så har vi Sandoman her også. Han skal forsvare en anden en. Det bliver nok Goldsmith, han skal forsvare. Sådan der. Og resten, de skal bare køre stille og roligt. Så ser vi lige, hvordan det går. Se, de ligger ud til højre her. Det er nice. Vi har allerede nogle udbrydere afsted her. Tror jeg. Eller også, ja, nej, de ligger bare før feltet stille og roligt. Jeps, og vi skal huske at holde øje med vandet her, før vi kommer hen til den her stigning her, synes jeg. Oh, der er noget udbrud der. Hvem er det? Elrod og Sagan. Det skulle ikke rigtig noget sådan at være bange for, tror jeg.
Nu må vi lige prøve at se. Måske skulle jeg prøve at lave et udbrud her ved bakken, for at se, om jeg kan få noget bjergtrøje. Åh, oh, der er en, der kører der. Der er en. Nå, nej, han kørte bare derop. Okay, super duper. Det kunne faktisk godt være, at man skulle gøre det. Åh, oh, der er en, der kører der. Hvem er det? Det er en unholder. Okay, super. Det kan godt være, at jeg skal til at tænke lidt over, fordi der er 22 sekunder, eller 22 kilometer. Hvis nu vi tager en Jesper Hansen og en Ilitar til at angribe. Det var faktisk en pissegod idé. Det prøver vi lige. Det prøver vi lige. Nu prøver vi lige nogle ting her. Jesper Hansen og Ilitar, tror jeg, I hen? I er der. Nej, hvor fanden er Hansen henne? Undskyld, hvor fanden er Hansen? Han er der. Kom nu Hansen, ud med dig. Sådan der, super. Super duper. Sådan der, og han er nummer 1, men det skal han ikke være. Der, der, 0. Der, stop, stop, stop. Dig. Du skytter ham der. Wow, shit! Der, følg efter der. Hallo? Følg efter der. Og... jamen, det kunne godt være, man lige skulle gøre sådan her, lige op til dem. Lige hurtigt. Okay, vi kommer i hvert fald med her, kan man ligesom sige på det hele. Måske vi skal have en elite her til at ligge og beskytte ham der. Okay, vi har de to deroppe. Det kan jeg virkelig ikke lide, at de er så langt foran, og det begynder altså at gå opad nu. Stille og roligt. Det er jo en kategori 10 sting. Wow, de kører godt nok stærkt der. Det var da helt åndssvagt. Hvad ligger de at køre? De ligger og kører 48, og jeg ligger og kører 35. Det er lidt noget skidt. Ej, nu kom de andre op der. Pis og lort. Nu er der en, der kører der. Wow, jeg fatter hat af det her. Hvorfor følte han ikke med der? Nå, Goldschmidt, han lige noget vand. Det er lidt noget skidt, det her. Vi spoler lige lidt op. Og så er jeg lidt træt af Jesper Hansen. Okay, så igen, hans form, den er altså også minus 5. Kan man ligesom se på det hele. Hvad, Goldschmidt, kommer du op med noget vand, eller hvad? Okay, nu... okay, så er vi ligesom i gang her. Jeg prøver at se, Goldschmidt, han er gemt dernede. Åh, oh, der er 4-5 minutter derop til. Wow, shit, mand. Det er jo helt åndssvagt. Og nu har vi vand, har vi ikke? Vi er alle sammen, jo. Lad os lige prøve at se her. Wow, de eddermame langt fremme. De fire her, der skulle vi have været med. Det er noget lort. Det er noget skidt. Det er noget pis og noget lort. Jeg ved ikke lige, hvad fanden vi gør her. Måske vi skulle tage nogle af de her Elite, Escuado og Marconi. Og så være klar med at angribe dem, når der er. Eller så skulle vi bare tage dem her to. Her. Og så skiftes til at føre. Sådan der. Så prøv lige at køre det her lidt og se hvad der sker. Der er 3 minutter. 3. Men ja, 3 minutter op til de andre der nu. Lad lige dem der sidde lidt på den her og trække feltet. Wow, der er 34 km til mål. Den er lort. Vi er faktisk på vej op ad den sidste. Altså bjergtrøjen, den kan jeg sgu godt kaste en håndklæde efter. Der. Okay, vi skal tage i gang nu med Jesper Hansen og Ilitz. Marguini måske også. Er vi klar? Vi kører. The pack is slowly whittling away the lead. Vi kører. Kom så, gutter. Hvor er Hansen henne indtaget? Breakaway. Marguini, han kører simpelthen nice. Han kører lige der. Okay, han klarer det sgu da rimelig godt. Der. Og hvem er det, der kommer? Det er Ilitz. Og lige skiftes til at føre. Kom så. Super. Jesper Hansen, han kommer der. Super duper. Bare lige læg dig her. Bare lige læg dig her. Læg dig her. Super duper. Men der er selvfølgelig, der kommer ikke nogen. Se, vi har feltet der lige hernede. Med Escuado op foran. Prøv lige at lægge dig ned. Ned på 70. Og dig, du skal også ned på 70. Sådan der. Super. Hansen, hvor er du henne? Du er der. Okay, super.
Det er nemlig ham, vi skal have fremad her. Okay, der er 1 minut. Okay, vi prøver lige at spole lidt fremad her, så se hvad der sker. Oj, det var bare en, det var bare en presseting. Wow. Kom nu, kør. 1 minut og 40. Okay, 16 km tilbage. Okay. Er klar, Elite, prøv lige. Og de kommer dernede, super duper. Jesper Hansen, er du ved at være klar? 15. Okay, var det ikke nu, vi spurgte at prøve at angribe? Det prøver vi altså lige. Se, hvad sker her. Another attack in the leading group. Sådan der. Kom nu, Hansen. Hvor meget energi har de? Har ikke så meget energigel. Værsgo. 12 km. Hansen er der og kører. Og så bare der. Så kører I bare på jer selv. Kom så, 11 km. Okay, det er noget lort, jeg har brugt energien helt forkert her. Det er noget lort. Den lort ved jeg. Prøv lige at spole lidt frem, se hvad der sker. Der, 1. Der er en foran. Nå, det er ham. Ja, okay, super. Hvad så, Ilits? Kan han tage etappesejren, eller hvad? Det skulle man tro, fordi han har sgu da fucking energi tilbage. Ja, åh, hvor langt er de tilbage ud? De kommer lige der. Wow. Og Ilits her. Spole lidt frem. Han vinder simpelthen. Han vinder. Ilits vinder. Hansen der og Magueni der. Det er fandme nice. Udmærket. Måske lidt rodet vejen til en etappesejr, men det blev til en etappesejr, skal vi lige hilse at sige. Wow. Nice, og Esquadro der kommer bare kørende ind der, super duper. Sådan der, sådan der, sådan der. Altså, jeg synes det er okay at køre den top 3 på sådan en bakke etape, kan man vist godt kalde det. Men alligevel, det var altså en kategori 1 stigning. Altså, det er fandme okay, synes jeg. Men selvfølgelig, der er selvfølgelig plads til forbedringer. Jeg håber på, hvis der er sådan, I kan se nogle forbedringer i mit sådan bakke bjergkørsel, så må I meget gerne skrive ned i kommentarerne, fordi så ved jeg, at okay, vi er altså på vej ret her, men selvfølgelig, de kunne have haft rigtig meget mere energi nede bagved. Lige prøve at trykke next her. Vi har den gule førertrøje. Sådan der, og fører faktisk rimelig godt med den. Ilits her. Jesper Hansen har den der trøje, det er så ikke meningen. Og vi får så ikke bjergtrøje, men så igen, vi fik jo heller ikke de her bjergpoint. Den gik de jo efter. Ungdomsrytter har vi simpelthen, og så bedste hold skulle vi også gerne have. Jeps! Det har vi nemlig. Så det er super. Samita Kalista Internationale Triple for Team Forcing. Ja, man. Det er mig. Det er mig. Så i hvert fald. Første og tredje pladsen. Det er bare super nice. Og det næste løb. Det ved jeg sgu ikke lige, hvad der bliver. Om det bliver noget andet, eller om det bliver det samme. Eller samme løb. Men det får vi at se. Du får i hvert fald det at se i næste afsnit, hvis du følger med. Og jeg håber på, at du får en fantastisk dag. Indtil næste gang, folkens. Hej, hej.